Spørgsmålet er, hvor mange der lige nu har lyst til at tage til den her fantastiske by på grund af det, der er sket. Og det er det, vi ligesom prøver at undersøge til vores udsendelse til kl. 19. Så det bliver opgaven i dag. Vi skal ud og finde nogle turister. Jeg kunne forestille mig, at der også er mange i Danmark, som vil tænke, ah, Bangkok, kan det godt være, at vi lige springer over, i og med, at der har været en bombe ved en turistattraktion. Altså, hvordan har man det så, hvis man skal ud og se andre turistattraktioner? Vil man være bekymret osv.? Og gerningsmanden eller mændene er jo ikke fanget endnu. Så det er historien her til i dag. Det her, det er Maja Brask og hendes mor, Helle. Og de er lige kommet til Bangkok, og noget af det første, de har gjort, det er faktisk at tage herned til det her sted. Det her, det er jo templet, som bliver angrebet i forgårs. Men på trods af det, så står de her altså, som man kan se, så står de i kø til at tænde noget røgelse, lægge nogle blomster, som de fortæller til os. Ja, så vil de gerne bidrage til genopbygningen af det her sted, og også vise terroristerne, at de ikke kan skræmme turisterne væk. Vi vælger danskere at interviewe, fordi det bare bliver mere nærværende for folk derhjemme. Altså, hvis jeg sidder og ser en dansker i fjernsynet, som i Thailand, så kan jeg komme til at tænke lidt på mig selv. Og det tænker jeg også, seerne gør. Altså, de har måske selv været i Thailand. Så det er lidt nemmere at forholde sig til. Det er varmt at lave fjernsyn. Her, nu går vi ind i aircondition. Det er ret behageligt. Så er man fuldstændig gennemblødt. Og det er nok noget af det dummeste, du kan gøre. At komme fra 38 grader, fuldstændig gennemblødt, og så gå ind i 16 graders kulde. Som der er herinde, er også shit. Kapau? Yes, that's the det her, det er min yndlingsret i Thailand. Jeg synes ikke helt, den er lavet sådan, som den skal. Men det er også lige meget. Kapau hedder retten, og den er kapau stærk, simpelthen. Og nu er vi færdige med alle vores optagelser. Og derfor har vi betjent nogle frokostsyn. Det er vanvittigt godt at lave fjernsyn hernede. Er du ikke helt tør? Helt færdig. Den er helt færdig. Fuldstændig. Så nu får vi lidt frisk juice, og så skal vi til at redigere. Og der finder vi muligvis et lidt køligere sted, hvor vi kan sidde. Vi arbejder også sammen med lokale altid, når vi rejser, og det her, det er Sunisa. Mm. Men hun vil gerne bare kalde Sa. Det er hendes øgenavn. Sa. Det er jo ikke nogen. Exakt. Og hun taler perfekt engelsk, og hun er ekstremt hjælpsom og meget, meget dygtig. Tak. Og hun taler lidt dansk, når hun kunne forstå, hvad jeg sagde. Og på den måde, så er det jo meget vigtigt, når vi rejser, at vi altid har nogen med, som kan hjælpe os med at skaffe de rigtige kilder, kan hjælpe os med at oversætte osv., fordi ellers kommer der ikke noget ordentligt tv-indslag ud af det, så en meget, meget stor del af sådan en tv-indslag, det er jo den lokale, som er sammen med os, og i det her tilfælde, altså hende her, som er virkelig, virkelig er dygtig. So, we are very happy working with you. Really? Yeah. I'm very pleased to be here. Yes, I'm very happy to be really good. Yeah, that's good. We are very nice guys, right? Yeah, handsome, outstanding. Also this guy? Out there, always happy. La la. That's good. Som noget af det allerførste besøger Maja og Helle Brask turistmål. Så er vi ved at være færdige med indslaget, og nu sender vi det hjem til dem hjemme i Danmark, og så bliver det bragt her om ikke så lang tid. Og det er sgu et udmærket indslag, og vi mødte de her to danskere, Helle og Maja, og de repræsenterer sådan set meget godt hele vinklen på indslaget, nemlig om turister, de bliver væk og lader sig skræmme, eller om de fortsat vil rejse til Thailand, og det var ligesom også det, vi gerne ville undersøge. Netop